Yes, hej og velkommen til min første rigtige video. Det bliver en chili video, hvis I ikke allerede har fattet det. Jeg er senere ved at lave noget chili, hvor jeg selv kreerer noget, laver noget ud af noget forskelligt. Men chili. Men i dag der vil jeg bare lige hurtigt starte lidt ud og spise noget jeg har købt i den her slikbutik, hvis I kan se hvad der står. Safari slik i Slagelse. Og jeg har nemlig været ude og købe sådan nogle her små sataner. Fordi vi snakkede om det i skolen, om at de skulle være meget stærke. Har jeg købt sådan her. Kan se dem. Men de er lidt kedelige at face den her, så jeg har selvfølgelig fået fat i dem her. I kan se, der er lidt forskel. Men de her skulle være rigtig stærke. Det fik jeg i hvert fald at vide fra nogen fra klassen. Men nu er jeg jo vant til at spise chili fra min tidligere blog og efter skoleopholdet og herhjemme er jeg begyndt at spise chili rimelig ofte. Så den her, jeg ved ikke hvor stærk den er. Jeg har i hvert fald bare fået at vide, at den er rigtig stærk. Den vil jeg smage nu. Ikke så meget, bare. Ja, de er stærke. Men slet ikke så meget. Slet ikke så meget, som jeg havde forestillet mig. Wow! Jeg fik at vide, pas på, de er så stærke, du skal ikke købe dem. Altså, det viser bare, at jeg er vant til at spise chili. Men hvis du er svag spiser, vil du nok synes, de er stærke. Eller hvis du er svag chili spiser, er det jo, så vil du nok synes, de er rimelig stærke. Men hvis du ikke er, eller hvis du er vant til at spise chili, så er de ingenting. I hvert fald ikke for mig. Yes. Det var alt jeg havde i den her video. Husk at subscribe og dele og alt det her på min blog. Der kommer selvfølgelig mange federe videoer ind. Det er bare lige altid dårligt den her lige når man starter op. Ses.